Emma Snærle, du starter ind i dag til den første betydelige landskamp, du spiller. Hvordan er det for dig? Jamen, det er super fedt. Det er en kæmpe oplevelse at spille på hjemmebane. Det var super fedt med alle de fans, så kæmpe oplevelse. Super fedt. Det er det, man spiller for som lille pige at komme med på landsholdet. Hvordan er det for dig nu endelig at være med? Kæmpestort. Som du siger, så er det det, man kæmper for hver dag i klubben, og man har spillet på ungdomslandsholdet osv., og så drømmer man om at spille på A-landsholdet, og så har jeg endelig fået chancen, og det er rigtig fedt. I vinder 8-0 i dag i den første kvalifikationskamp. Hvordan er det for jer? Jamen, super fedt. Virkelig vigtigt. Godt standpunkt. Nu er vi klar til næste kampe. 8-0 er et super fint resultat. Lykkes alt bare for jer i dag? Jeg ved ikke, om alt lykkes for os. Vi gør mange gode ting, mange rigtige ting, som vi har snakket om, og kommer til nogle store chancer. Så mange ting lykkes.